Er du klar? Jeg er også klar. Hei, jeg traff på meg nå Enoksen. Jeg måtte komme ut i sin anførelse. Velkommen godt, Isabella, meg sa. Hvad skal vi åbne i dag, Isabella? Vi skal åbne en kalender. Ja. Hvor er den henne? Ja. Skal du gerne åbne det? Ja. Skal du have hjælp? Nej. Ja, det er helt derovre. Ja. Kom så. Strømper. Goddag. Hvor gik den? Ja, se igen. Der står tekst på den her gang. Der står another glass. Så står det igen wine not. Ej, jeg tror, jeg skal åbne den.